Det er så realistisk. Papa, hvad laver du? Det er så realistisk. Og se en gammel dame. Nej, Ikke luk skabet på mig, Julius. I'll get revenge from my closet. Hell yeah, brother. Hell yeah, brother. That's true, partners. Ja, så... Jeg er sindssygt glad for, at jeg ikke skal kigge på dig, Moody. Skal vi gå ud på McDonald's? I ain't afraid of nothing. Hvis jeg nu fortæller dig en joke, vil du så lade mig leve? Og så sagde jeg, det er ikke det rigtige Adam. This guy stinks! Boring! Tillykke, du har vundet skydningstrofæ 2036. Okay, de alle sammen er dræbt. Nu kæft, Thor. Why always me? Nå, er der nogen andre, jeg mangler nu? Du får billeder af selv, ikke? Oh my... Bro! Tillykke, du har vundet skydningstrofæ. Oh my god, Skrig. Adam, help me! Nej, okay, det var dårligt det der.